i den her podcast kommer til at handle om pushdown-automater, som er den automatmodel, der præcis er nok til at kunne genkende de kontekstfrie sprog. Vi starter med at snakke om læringsmålene for denne kursusgang. De første tre kursusgange, den brugte vi på at forstå forskellige måder at beskrive og genkende regulære sprog på. Og vi så, at i den lille verden af regulære sprog, der var det sådan, at jeg havde en måde at beskrive sprog på, og jeg havde en måde at genkende sprog på. Og måden, jeg kunne beskrive regulære sprog på, det var med regulære udtryk. Og måden, jeg kunne genkende regulære sprog på, det var med elendige automater. Med DFA'er, eller med NFA'er. Og vi så, at de to måder at genkende sprog på, de var i virkeligheden ekvivalente. Hvis jeg har en DFA, så kunne jeg lave mig en NFA, som var ekvivalent med den. Det var nemlig den samme automat. Mere spændende, hvis jeg havde en NFA, så kunne jeg lave en ekvivalent DFA. Og vi så, at det sørger mig også var sådan, at hvis jeg havde et regulært udtryk, så kunne jeg lave mig en NFA, der er genkendt det sprog, som det regulære udtryk beskrev. Og omvendt, hvis jeg har en DFA, så kan jeg lave mig et regulært udtryk, der beskriver det sprog, som DFA'en genkender. I de kontekstfri sprogs verden, der hersker der et næsten lignende billede. Der har vi set de kontekstfri grammatikker. Og i dag så skal vi se, at der er en automatmodel, der svarer til det, de såkaldte pushdown-automater. Der er ikke noget godt dansk ord for pushdown-automat, kunne man sige skub ned automat. Det kunne man måske, det har jeg bare aldrig hørt nogen sige. PDA'er kalder man dem tit, og det kaldte man dem som også før de personlige digitale assistenter opstod. Også i den her verden, så findes der et resultat, som er interessant, nemlig at hvis jeg har en kontekstfri grammatik, så kan jeg lave en pushdown-automat, der genkender det sprog, som grammatikken beskriver, og omvendt, hvis jeg har en pushdown-automat, kan jeg lave en kontekstfri grammatik, der beskriver det sprog, som automaten genkender. Hvad er det her med noget som helst ude i verden at gøre, vil nogen spørge? Jo, vi husker jo, at hele den her lille verden af regulære sprog, det var en verden, som beskriver det, som man i programmeringssprogsammenhæng gør, i forbindelse med leksikalsk analyse. Kontekstfri grammatikker kan beskrive programmeringssprogs syntaks ud over det leksikale niveau, og det vi har med at gøre her, det er i virkeligheden teorien for parsing. En pushdown-automat er en parser, og det er et lille resultat her, det siger, at hvis jeg har en kontekstfri grammatik, så kan jeg ud fra grammatikken lave mig en parser. Og det her siger, at hvis jeg har en parser, så kan jeg få at vide, hvad det er for et sprog, parseren genkender. Der er dog en lille komplikation, fordi hvis det bare var sådan her, så var alting dejligt, og der var ikke mere at sige. Men det er faktisk sådan, at pushdown-automater, de er født non-deterministiske. I den forstand, at non-determinismen kan man ikke altid slippe af med. Der er godt nok mange studerende, der tror på noget, men det kan man ikke. Det gælder faktisk, at non-deterministiske pushdown-automater og deterministiske pushdown-automater er ikke ekvivalente. Jeg kan finde sprog, som kun kan genkendes med en non-deterministisk automat. Så den her lille konstruktion her, som ud fra en grammatik laver en pushdown-automat, er ikke helt nok til at lave en parser, fordi den grammatik, som jeg kommer med, den kan give anledning til en non-deterministisk pushdown-automat. Jeg kan ikke altid slippe af med non-deterministen. Så det her er ikke helt nok. Der er en masse arbejde om at lave parsergeneratorer, som det her ikke fanger helt. Men det store billede, det har vi her, og det viser, at der er en beskrivelsesmodel og en genkendelsesmodel, også i den her verden, som er ekvivalente. Læringsmålene for den her kursusgang, det er, at man skal forstå det her billede. Læringsmålene, det er at forstå definitionen, pushdown-automater, og det er at kunne konstruere
en push-down-automat for et givet sprog, som vi tror på, at man kan lave sådan en automat for, fordi der er nogle sprog, man ikke kan. Og ikke mindst at forstå beviserne for ekvivalens. Det er de beviser, som siger, hvordan jeg ud fra en kontekstfri grammatik kan bygge mig en pushdown-automat, og hvordan jeg ud fra en pushdown-automat kan bygge mig en kontekstfri grammatik. Og begge de her konstruktioner, både den her og den her, det er algoritmer. Så der er algoritmer, som kan konvertere mellem de her to modeller. Så det er læringsmålene for den her kursus.